Bødt. Hold kæft, det er en idiot. Vi skal slikke så meget sol. Klokken 4 om natten, mand. Hold kæft, det er en idiot, mand. Bødt for helvede. Du er patstiv, jo. Hvad? Du er patstiv, jo. Jeg kender jo, det er passiv, det gør ikke? Ja, du er helt væk fra vinduet, jo. Hoppa, så bliver jeg renset vinduet, jeg kan love for. Så kommer gang vinduesviskeren. Og så kan man bedre se. Ja, tak. Så kan man bedre se. Han er nødt til at have patstiv. Øj, hvor vild han er. Altså, det er sgu da ikke mig, der griner hele tiden, mand. Nej, det er sgu da dig. Du er patstiv. Det er vildt, mand. Ej, hvor er du fuld, Lars Peter over. Lars Jørgensen. Du er patstiv, du. Hold kæft, Bødt. Hold kæft, Lars Jørgensen. Jeg tror faktisk ikke, du har flere penge, Bødt, har du det? Hvad siger du? Du har ikke flere penge, har du? Jo, selvfølgelig er det. Jeg har købt kebaber for valgtang. Du har købt dem bare for 400, jo. Har du fået 4 eller 5 kebaber i dag? Du har købt, Har du 30 kebaber, jo. 4 eller 5 i dag, Palle? Du har fået 12, jo, eller Du sådan kan kebab for 5 babs, altså. Der havde stået der en halv time tid, nu der skal vi kebaber, jo. Jeg går lige ind og køber 2 drinks, så er jeg bare væk. Så kommer Bødt bare ind med salatmagnæs hele 5 øren, jo. Jeg fik lige rullekebab, jo. Mund, mand. Du er patstiv, jo. Helt vildt. Og en flavor om det. Og du er vild, Bødt. Ej, vi mener det. Vi skal jo ikke sidde og snakke om det, når jeg ikke gider om det, snakke om det, eller? Og den skal jeg ikke engang med den. Ja, hvad for et sprog? Nej. Ja, hilset. Hvad siger du? 14, okay. It's ticking. Hvad stod der, Adam? 14. 14? Hold kæft. Det er helt også. Det er godt nok en langtids kørsel. Så godt, du skal hjem og slappe lidt af, ikke? Jamen slap af, jeg skal hjem og give det så meget rowdy, jeg skal. Rowdy? Skal du i poolen og ligge lidt, eller hvad? Ej, Det er jo lækker chiller. Jeg er jo klar med, hvor ulækker poolen er. Ja, den er lidt ulækker. Poolen er lige så ulækker som en hvad? Som en En hvad? hvad kan jeg finde på? Hvad siger du, Bødt? Som min far i poolen, når han ikke vasker sig. Så kommer der bare guldkorn.